Hvad er det for nogle fisk? Det er regnbuer. Simpelthen. Du fisker med flue, så eller hvad? Fisker med flue, ja. Okay. Ja, det er regnbuer, der er sluppet ud inden for havnen, ja. Så derfor er der så mange fisk på. Fang den af? Nej, den er der stadig. Samme fisk, den røg igen. Der er nok, hvor de kommer fra. Ja. Jeg vil ikke ærge os over, om vi taber den. Hvor store er de største af dem så? 2. 2 kilo? Ja. Jeg tror, at det er styrt, så tager vi bare. Det er fornemt, at man kan lokke piger med ud og fiske. Det er en god ting. Ja, det er da meget hyggeligt, når man fanger noget. Ja. Har du fisket meget, eller hvad? Ja, fisket meget, så man kan ja. Lad os gøre det. Det er da ikke en af de helt små. Prøv at se. Hvor flot fisk. Det er sådan. Hvor mange har du fanget? Jeg tror, vi er oppe på 20 stykker i hele praksis. Jeg ved ikke, hvor mange jeg selv har fanget. Cirka 20 stykker. Fornemt.